søndag i advent, så det er jo snart, at det er jul. Gaver og fyldte maver. Den sidste. Sådan. Aløjse folkens, velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forsing, og whoop fucking whoop. I samarbejde med Fanix Hosting, der gør vi altså den her advents giveaway lidt mere speciel her den 4. søndag i advent. Men allerførst skal vi lige have fundet ud af, hvem det er, der vandt den sidste giveaway. Så skal vi bare se at komme i gang. Okay, jeg har loadet den ind i den her random comment picker, og det bliver meget, meget spændende. Men i hvert fald, der er 62 unikke kommentarer, så lad os se på, hvordan og hvorledes det kommer til at gå. Puha, det bliver spændende. Jeg håber på, at det er dig derude, der sidder og ser med. Ej, det var da heldigt. Det var Martin Spil, der vandt. Så den her kommentar, den vinder simpelthen en Minecraft-server i en måned, og det er jo sådan set fedt. Tillykke med det. Okay, lige for at være sådan helt hurtigt, så vil jeg gerne lige sige, at for at finde din e-mail eller din besked fra mig af, så går du bare herop, hvorefter du så trykker her, hvorefter du så trykker der, og så kan du faktisk se, at du har fået en besked fra mig af, som der så fortæller, hvordan du indløser din Minecraft-server. Okay, Fanix Hosting, de er begyndt at lave det her nye produkt, og lige inden vi kommer alt for godt i gang, så skal jeg lige huske at sige, at jeg bliver ikke betalt for det her. Det eneste grundlag, jeg er gået med til det her, det er for at kunne give jer, som ser noget, og for at lave noget specielt her i december. Men anyways, det nye her, som Fanix Hosting de har lavet, det er simpelthen en færdigsyet kit PvP-server, de tilbyder folk. Og sådan en vil vi gerne give væk i løbet af en måned. Det bliver skidehamrende godt. Den indeholder alle de her plugins, som man bruger. Sådan noget som Scoreboard, Combat Log, Essentials, Group Manager, Holographic Displays, Nametag Edit, No Cheat Plus, Serverless Plus, Dats, Tablist, Updater, World Edit, World Guard og PvP Drop. Og serveren den bliver opsat inden for 24 timer. Men i hvert fald, det har en samlet værdi af 250 kroner. Og så er det simpelthen der er lavet map og hele skidtet. Så det eneste man skal gøre, det er faktisk bare at få bestilt det. Og så er du sådan set klar til at slå dine venner ihjel inde på din egen kit PvP server. Men i hvert fald for ligesom at give dig en anledning til at skrive noget nede i kommentarerne, så synes jeg vi skal snakke om maden i dag. Det er meget snart juleaften, der er en lille uge til. Og jeg glæder mig sygt meget til maden. Da jeg voksede op, der fik vi stort set næsten altid and. Der var faktisk et år, der prøvede vi kalkun også. Men her efter, at min mor hun sådan er død, og vi har et andet sted, vi holder jul, der er vi faktisk så privilegeret, at vi både får flæskesteg og and. Og risalamande. Det er sådan set lækker nok. Men anyways, det jeg sidder og tænker på derude, hvad får du hjemme ved din familie? Er det and? Er det flæskesteg? Er det grøn langkål? Hvad er det, I froder i juleaften? Det er sådan set, det tænker jeg på, det kunne da være meget sjovt og meget nemt at skrive også. Der skal man ikke tænke for meget over det. Men i hvert fald, jeg håber på, at du kan passe på dig selv indtil næste gang. Fordi næste gang, så har det jo været juleaften. Det vil sige, det er faktisk juledag, vi trækker en vinder. Fordi der er jo faktisk ikke flere søndag i advent, vi kan tage af. Men vi skal altså have givet sådan en færdiglavet kit PvP server ud til en heldig en af jer. Jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi du så med, og jeg håber på, at du ser med næste gang. Indtil næste gang, folkens. Hej, hej!